Det kan man da lige holde til. Ja, det er 4 ud af 7. Der er en lille strand der. Jeg er slet ikke træt af sandalen. Det er jeg fandme heller ikke. Det er jeg sgu ikke. Jeg har bare fået mere lyst til at have en kajak. Jeg ved, man kan køre de der oppuslige også. De skulle være okay. Kan vi ikke det? Hvor står det? Nå ja. Nå, ja. Så lad være med det. Aha. Ja, men bagom de blå. Bagom de blå. Ja. Ja. Hej. Hej. Goddag. Det ser hyggeligt ud. Trang, ja. Hej. Sej hat. Det var hele turen værd. Det var hele turen værd. Så skulle der være en sluse her et eller andet sted. Jeg tror, den gule bygning kan være den der kiosk måske. Ja. Den skal jeg lige have et billede af, når vi kommer lidt tættere på. Ja. Jeg tager lige et billede her. Nå. Ja, for jeg kan huske, den der kiosk, den er på vist nok højre side, ikke? Vi skal over på venstre højre side der. Det ser sgu meget hyggeligt ud, det her. Nå. Vi skal vist lige op og have de der veste på.
Der. Vil du i højre eller venstre side? Ja, vi skal holde i tårne. Eller stop. Sådan der. Sådan der. Nej, jeg holder bare her. Det er en sjov fornemmelse. Ja, det er en sjov fornemmelse, det. Jeg synes, jeg føler mig endnu lavere, end jeg plejer. Der lugter lidt af tongen. Ja. Hvor mange meter taler den? Ja. Det er så meget forskel. Ja, ekstremt meget forskel. Så er det sådan omkring 2 meter i dag. Ja. Lidt over halvøj. Og det er så hurtigt, når man dør, så Det gør det meget hurtigere. Så der skal man... Så du kan selv justere fra. Det er lidt farligt at anden vej. Så der skal man godt tænke og man skal ned, så du stiller. Ja, det er ganske behageligt, det her. Ja, faktisk hele langs venstre side, der er det til. Okay. Den er så lidt længere henne, så det er til på højre side. Når man kommer ud på de store sø, altså den lange sø, så er det primært privat, så der tror jeg ikke. Nej. Ja. Nej, det er bare ikke for at Hvad? det var bare så vi kunne komme ind der på fornødenheder. Nå ja, men jeg er jo ikke helt herovre. Vores venstre. Fedt nok. I lige måde. Tak for hurtig service. Tak for hurtig service. Det er sjovt at prøve sådan noget. Ja, det er lidt sjovt. Det er mange år siden, jeg prøvede det. Hvad så kan du se? Ja, men der er en bro her, tror jeg. Den er bare oversvømmet. Det er træ, eller det er... Det ved jeg ikke, om det er smart. Ja. Hallo. Det ligner et museum eller sådan noget. Det ligner et museum.
Jamen, der kommer noget, vi kan lægge til længere henne. Ja, det småt regner lidt her i dag. Skal vi se, om du er vandtæt? Fik jeg egentlig lukket det batteridæksen? Ja. Ja, her ligger jeg trygt og godt, mens det regner.